så har vi den nye Samsung Galaxy S3 her. Ja. Og vi kan jo se pakken her. Ja. Og så er der også nogle vigtige ting her bagpå. Hvad den kan, og hvad den har, og hvor lang tid batteri og sådan noget. Så er det en med 16 GB. Så det må være rigtig plads, tænker jeg. Og jeg fik den i fødselsdagsgave her i morges af mine forældre. Så, lad os åbne den. Det kunne være, jeg lige skulle... Sådan. Her. Ja. Så lad os få åbnet og se. Jeg lægger så selve telefonen her. Den er fed at holde på. Så den kan og sådan. Ja. Så ligger der noget user guides, noget hurtig starts vejledning, tror jeg. Ja. Er det ikke sådan noget? Jo, hurtig starts vejledning, jo. Det er sådan noget. Så, ja. Den er fra en... Skal jeg nok kigge på lidt senere. Så har vi her noget til høretelefonerne. Måske lidt mere behagelige er på. Ja, hvis det går i stykker eller sådan noget. Så her. Der har vi selve telefonerne. Eller høretelefonerne. Ja. Jeg har hørt, der skulle være rigtig god lyd i den, så vi kan jo lige prøve at åbne. Sådan her. Og der kan jeg godt tænke mig, at de brugte flad ledning. Det er UTC nu begyndt med. Det er jeg rimelig glad for, så det ikke filter sådan ind i hinanden. Så. Det er rigtig god lyd det med, tror jeg. Ja. Så se hvad vi har mere hernede. Så har vi noget kabel her. Ja. Som får det ind i computeren og oplader stikket og sådan noget. Ja. Og hvad har vi mere? Så har vi, det er nok det vigtigste for at starte telefonen i hvert fald, et batteri. Så ved jeg ikke, om I kan se det stå på sådan lidt. Så, ja. Glæder mig i hvert fald til at få prøvet det af. Jeg ser om hvor lang tid det kan holde. Og så har vi hernede tilbage noget sådan, man kan lade telefonen op med. Skarnstik. Ja, det er jo rimelig vigtigt. Nå. Skal vi så få... Så vi kan få tændt den her. Så bliver lige folie af den her. Hvordan der. Den er fed, mand. Den er rigtig fed. For at sætte det her batteri ind, kan vi lige åbne den her. Se, hvad skal vi til? Skal man? Hvad jeg har fået indtryk af, så sidder det rigtig godt på det her, må jeg sige. Det er meget tyndt, men jeg tror, det sidder godt på. Så lad os få sat batteriet ind. Sådan der. Zip-kortet skal vi lige vende med. Så. Skal vi se her. Så. Lad os tænde den. Se om der er strøm på. Det er der sørme. Det er jo rigtig godt. Så. Skal vi lige vende det her. Samsung. Fed intro her. Uha. Rigtig fed sådan her. Eller fed at holde den her telefon også, når du bladrer igennem tingene her og sådan noget.
får i hvert fald godt indtryk af den her, må man sige. Hold da. Den er fed. Så. Nå, men jeg kan jo lige prøve at sætte den til skærmreduktion. Ja, der er jo mange fede specifikke ting her. Men det var vel bare sådan det. Så håber I fik ud af noget her af den her unboxningsvideo. Nå, tak.